I det skab, der er der en taske. Den taske, den henter du og graver ned i skoven op ved mors hus. Jeg er godt begravet et andet sted. Hej, Roman. Og Manfred, Du husker at kalde ham John. hvorfor fanden vil du ikke hedde Manfred mere? Så du kan jo ikke bare komme hjem, når du har været væk så længe, og så tror at alt er det samme. Synes jeg, at en dobbelt vildhænder. Må du kraft. Du har ikke engang de rette briller på. Det er vi ved at spare op til. Stop lige nu. Manfred, nu må du Er det okay? Det er kun overfladiske skram. Men kan jeg så ikke tage med hjem? Hvis du sniger 500 mand ned i lommen på mig, så kan du bare tage ham. Nødt til Anker, ja. Du er sindssyg. Så skal du ikke lave bane med tosser. Det er faktisk et yderst valid psykiatrisk eksperiment. Skal du så spille for et rigtigt publikum? Nej, vi kommer spiller framför massa bävrar. Ved du, hvor pengene er, Tom? Hvad er det, Anker leder efter ude i skoven? Når man har en hemmelighed, så sætter man en krone. Jeg har virkelig brug for, at du tager dig sammen nu og kører med mig op og viser, hvor din taske er. Ikke, Manfred?